Hej, jeg hedder Julie, og jeg er direktør i Purely. Jeg vil gerne lige fortælle lidt om, hvordan vi udvikler vores produkter. Det starter altid med, at der er nogen, der får en god idé. Det kan enten være et produkt, som vi godt kunne tænke os at lave, fordi det er noget, vi ikke har i vores sortiment endnu. For eksempel, da vi udviklede vores skældshampoo, så kigger vi lidt på, hvordan vi kan fremstille sådan et produkt inden for det koncept, vi arbejder. Det handler om at bruge de færrest mulige ingredienser, hvor vi stiller et meget højt krav til renheden og kvaliteten af vores ingredienser, og hvor vi også har et stort fokus på at fremstille produkterne med omtanke for både kroppen, men også omverdenen. Det kan også godt være, at vi støder på en ingrediens, vi synes, det kunne være spændende at arbejde med. Vi har et team af kemikere, der sidder og laver noget research og en scouter, hvad kunne der være af spændende, interessante ingredienser. Så kommer de tilbage med nogle ingredienser, som vi så vælger at arbejde videre med. Det kunne for eksempel være Centella asiatica, som vi for eksempel også har brugt i vores recovery cream, som er sådan meget regenererende og kollagenoptimerende ingredienser, har været rigtig spændende at arbejde med. Så det er også en indfaldsvinkel til det. Uanset hvordan vi vælger at starte et produkt op, så er der også en lang testfase, hvor vi prøver forskellige samples, selv tester det, sender det til eksterne test, så vi ligesom har sådan en ret god evidens for, at produktet har nogle egenskaber, vi kan stå inden for. Så det hele starter med en nysgerrighed i forhold til, hvordan vi inden for vores koncept kan lave noget, som vi føler, der er behov for. Og så er der en masse videnskab, der går ind i at teste og afprøve det, indtil I til sidst kan finde det på hylden.